muligt. Nok om mig. Hvad har du det godt? Hvordan går det? Man har ikke set dig i 100 år. Nej. Ej. Sorry. Det er fordi, jeg... Shit, jeg havde lige glemt med din far. Sorry. Det er helt okay. Hvad går det bedre? Det går okay, gør det tror det? Jeg. Hvad med sidst? Var det en god dag på begravelsen? Ja, det var lidt mærkeligt, men det var meget fint, tror jeg. Det ved jeg ikke. Det er okay. Er det okay? Det er også dejligt at sådan se nogle andre. Ja, men skal du ikke ind og sige hej til de andre? Nu står vi jo lige og snakker, men altså, det kan vi gøre derinde. Jeg ved ikke, vil du med? Jo. Yeah. Hey. Hey. Hvad laver du her? Bare lige pis. Der var lige lidt lang kø til toilettet. Nå, så tænkte du, du ville klare den udenfor? Ja, jeg tænkte ikke lige, der var så mange. Men Skal man, ja. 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 Hvad, det ligner, du hygger dig. Har du en god aften? Ja. Fucking god, faktisk. Ja, har du ikke det? Jeg kan godt se det på dig. Ja. Hvad var det der med dig og Tobias, den virkede lidt stramt mellem jer? Hvad? Ja, det var lidt... det var det, der ikke hed. Vi er faktisk ikke sammen længere. Så. Shit, mener du det? Ja. Ja, det var lidt pludseligt. Ja. Ja, der er godt nok sket mange sådan lidt øve ting på det sidste. Ja. Det er godt nok, der ja, det må vende snart, jeg er sikker på. Det håber jeg. Det tror jeg, det gør. Det kunne være meget Det må fedt. Vi lige vende. Ja, det må vi lige vende. Du må sige til, ellers er jeg. Altså, hvis du har brug for en at feste med, eller... Ja, så kan du lige vise mig lidt af dine moves. Ja, ja. Det tænker Fedt. Jeg ved ikke, altså jeg har en øl, hvis du vil have en. Men jeg skal virkelig pisse, men jeg kommer hjem lidt. Vi ses. Nice. Vi ses. Det gør vi. Jeg vil lige sige, moves var der. I lurer. Tak. Der var gang i dig. Hvad med dig og Frida? Eller også Filippa? Hvad mener du? Er der noget der mellem jer? Nej, der er ikke noget. Der er ikke noget der. Overhovedet ikke noget. Vi har bare ses lidt. Det er lidt hygge. Okay. Nej. Du ved jo aldrig. Med dig. Nej, det skal du ikke. Det skal du ikke være i tvivl om. Okay. Sygt. Skal vi ikke få gang i det andre? Og så lad os tage og høre nogle musik. Kom lidt op i gear. Ja. Hey, Nanna. Hey. Hvad så? Er du okay? Ja. Eller jeg tror bare lige, at jeg blev lidt for fuld. Og sådan... Jeg tror bare, det hele var lidt overvældende. Og sådan... Der var mega mange følelser i min krop, og sådan mega lang tid siden, jeg lige har været så fuld. Ja. Skal vi ikke søge på at sidde her så? Vi sidder og snakker lidt. Det kunne være ret dejligt. Mm. Ja. Hvad har du ellers haft det sådan der hyggelige herude? Ja. Mm? Det har jeg faktisk virkelig. Hey, Nanna. Har lige set din person? Hey. Sorry, jeg kan se på noget her. Det gør slet ikke noget. Hej. Er du okay? Ja. Jeg tror bare, at jeg er blevet alt for fuld og sådan... Ja. Det er noget til lidt. Og bare lige på hvor gammel det ja. Har du lyst til noget mad? Vi kunne finde en burger eller en milkshake eller et eller andet, så du lige kan få lidt i maven. Ja. Måske. Ja. Det kunne faktisk være virkelig, virkelig lækkert. Nå, så I går nu? Ja. Okay. Men tak. Jeg skriver lige til andre, så jeg hører, hvad de laver. Ja, se senere, Simon. Det gør vi. Skal jeg ikke lige tage den der? Jo. Ved du da godt, hvor jeg stadig har den? Nej. Vi kan gemme den til en af de andre dage, hvis det skulle være. Ja. Ja. Okay. Okay, kan I lige vente lige her i 2 sekunder? Okay, jeg venter her i 2 sekunder. Hvad så? Simon? Ja? Jeg svæver hen mod verden.
Du er lidt stille. Det er det der også. Ja, lidt. Altså, er du okay? Ja, ja, ja. Nu er godt. Mm. Hvad med Fred og Karle? Tror du, de vil passe godt sammen? Ja. Eller, det ved jeg faktisk ikke. Måske. Du tøver lidt. Hvad så? Jeg tror bare sådan, jeg har kendt dem virkelig, virkelig lang tid. Og sådan, de er bare meget forskellige. Men det er vi sgu måske også. Vi er da også meget forskellige. Hvordan er vi forskellige? Du er meget sådan god til at snakke om følelser og sådan, hvordan du har det. Ja. Hvor jeg er mere sådan, bare jeg er god til at fest. Ja. Ja, det er rigtigt. Men du er da også vildt god til at snakke med mennesker. Men det er du jo også. Det er sådan lidt på en anden måde, føler jeg. Det gør jeg. Du er meget sådan, du er god til at planlægge. Eller sådan, du planlægger alt. Ja, det gør du virkelig ikke. Det er meget sådan, jeg ender bare, hvor jeg ender. Det sker bare. Ja. Ja, det med søn er der nok lidt for, på en måde. Men hvorfor planlægger du så? Hvorfor gør du det så? Jeg tror bare sådan, jeg fik et så stort chok og sådan alt det der, som jeg ikke sådan lige havde forventet det. Ja, det var ikke. Sådan. Ja. Men måske også derfor, at det bliver en god idé ikke at planlægge så meget. Ja. Ja, det er rigtigt. Det må jeg lige øve mig lidt på. Hvad med for eksempel på os? Vores kys? Var det planlagt? Nej, det var det faktisk ikke. Det var det ikke? Overhovedet ikke. Nå, det er da et godt første skridt. Ja. Men skal vi ikke aftale os at sådan, lade det her være lidt mere sådan ikke planlagt? Hvad mener du? Altså sådan, jeg vil vildt godt, det er ikke sådan, det er ikke det, men bare sådan, det kunne være nice at tage det lidt mere stille og roligt. Mm. Vil du gå tilbage til de andre, eller hvad tænker du? Det ved jeg ikke. Nej. Jeg er ikke travlt. Nå, okay. Nå. Nå. Jeg er virkelig ked af, at jeg bare gik for din fødselsdag. Ja. Det var jeg også ret ked af. Forstår jeg godt. Jeg tror bare, det var det med at se dig og Tobias sammen igen. Mm. Og så sådan, jeg vidste bare ikke, hvordan jeg skulle reagere. Mm. Det forstår jeg virkelig også godt. Jeg tror bare, jeg har brug for sådan at vide, hvad vi er, eller hvor vi står. Ja, det ved jeg godt. Altså, jeg vil gerne give det en ægte chance. Seriøst? Ja. Helt ægte. Altså, jeg har jo aldrig været nogens kæreste før. Det skal vi nok finde ud af. Hmm? Jeg troede bare, vi skulle snakke om, vi skulle være eksklusive. Mm, ja. Ej, hvis vi gør det, skal vi gøre det rigtigt. Mm. Mm. Mm.